Godt. Du er klar, Ravn? Ja, det tror jeg. Marcelo eller Andy Robertson? Andy Robertson. Indkassere et mål eller nødbremse? Nødbremse? Ja, det må det jo være. Det er ikke at indkassere, tænker jeg. Det er det, vi har. Komediefilm eller actionfilm? Actionfilm. FIFA eller Fortnite? FIFA. Nummer 6 eller nummer 3? 6. Adidas Predator eller Copa Mundial? Copa. Mercedes eller Porsche? Porsche. Juicebox eller Pepsi Max? Juicebox. Taylor Swift eller Nicki Minaj? Skal jeg tænke mig bare Taylor. Taylor, tror jeg. Taylor Swift? Ja, det tror jeg. Nu jeg bliver for sikkert tæt dernede alligevel nu. Kan man sige begge? Begge. Tag begge. Helt gadder han så lige over på højkammeraterne, var. Hold kæft, mand.